Alpine, hvad så? Ej, så er det her. Hvad så? Ismar? Nå ja, tillykke med fødselen. Jo, tak. Hvad lavede du så på din store dag? Jamen, jeg var ude og spise middag med mine forældre. Det var rigtig hyggeligt. Vi skal lige høre om det her. Se, august. Hvad så? Hvad sidder I her og snakker om? Noget specielt. Nå, okay. Jeg skal bare lige hjælpe min mor med noget. Nå, ring ikke snak med mig. Hvordan går det ellers? Altså, jeg har det godt. Jeg har det rigtig godt. Hvad med jer? Også godt. Hvad så, klar? August, vær lige ærlig her. Er du sikker på, at du er okay? Du ser virkelig smadret ud. Nej, jeg har lige sagt, jeg har det fint. Altså, jeg mener det, altså når jeg siger, jeg er clean, okay? Hvis du snakker om mit, eller hentyder til mit tidligere problem, så drop det lige. Okay? Men August, Clara vil jo bare gerne sikre sig, at du ikke falder i igen. Det er jo alvorligt, og vi vil bare gerne alle sammen hjælpe dig. Og nu bliver jeg simpelthen nødt til at stoppe det der med lidenhedslort. Altså, I lavede som om, jeg er ved at dø eller sådan noget. Jeg kan godt passe mig selv. Altså, kan I ikke bare please stå lidt på mig? Jeg mener det altså, når jeg siger, okay, jeg er færdig med stoffer. Jeg har været clean i 100 år eller sådan noget. Og jeg har ikke rørt så meget som én pille. Så er jeg klar. Hvad så, Magnus? Nå, det er bare... Bliver du egentlig ikke nogensinde kigget ned på nu, hvor du er muslim i Danmark? Nej, overhovedet ikke. Så, men hvad fik I den der engelsk? Nå, jeg fik kun 4. Og vores lærer, hun slipper så hårdt ud. Rent det.
Nå, hvad med dig, Clara? Hvad har du lavet i weekenden? Jeg har fået en meget fed weekend. Mig og min far er ude at se FCK ude i Midtjylland. Hej gutter. Hey, hey, mand. Hvad så? Skal vi ikke have is? Jo, men hvad så? Party skal lukket, og vi magtede simpelthen ikke at gøre sådan noget. Ja, okay. Jeg ved ikke lige, hvad du mener, men vi magtede der. Det var bare dig, der var lidt dårlig. Men hvad er det sådan der? Ej, jeg har lige noget, jeg skal vise dig faktisk. Ja. Min søster, hun har det fest lige igen. Det så fucking fedt ud. Men hvad så? Hun slog mig ud, fordi hun ikke gad at have mig med. Var det ikke der i lørdags? Jo, hvor ved du det fra? Det er bare en af mine venner, jeg tror han går i samme klasse som min søster. Så blev jeg lige inviteret. Virkelig? Du blev inviteret med til gymnasiefest? Ja, den er sgu god nok, og det var så fedt, der var virkelig mange. Og hvem er det så lige, du kender fra gymnasiet? Det er min nabo Palle, han går vist nok i 1. G. Kender du ham ikke? Jeg tror faktisk, jeg har hørt om ham, ja. Hej, Kalle. Hej. Hvor er du på vej hen? Bare noget fest med nogle venner. Jeg har faktisk ikke noget at lave i aften, så... Ja, okay. Kunne jeg ikke måske komme med? Jeg kender dig ikke rigtig, og det er ligesom bare for venner, ikke? Ja, okay. Det kan jeg godt se. Fejl af. Ja, det gør det. Ja, i lige måde. Lige dag. Nå ja, var du ikke kun sammen med familie i weekend? Jo, men det var faktisk meget hyggeligt. Vi spiste på den her restaurant i søndags. Og jeg endte med at spise så meget. Jeg var fuldstændig proppet. Og nu skal det være en meget stor dag, er det ikke første gang, I ikke har været på Mabon? Haha, meget sjovt, Magnus.
Men det var faktisk den her franske restaurant ind i Indreby. Åh, det lyder fucking forudret, mand. Det var det virkelig også, altså. Monika? Er du her, Falska? Vi er på vej hjem? Ja, mor. Jeg kommer lige om 5 minutter.